Namaste og velkommen til. Det her er min første video, jeg lige optager til den her sådan undervisningsrejse. Jeg er en lille smule nervøs. Men jeg mærker, at det er tid nu til at få noget viden ud, noget deling. Og hvor det så ender henne, hvad det bliver til, det må tiden vise. Nu lader jeg ordet flyde på det, der kommer igennem. Stiller mig i service til at være det holde bone, være kanal for at guddommelig visdom. Det er ikke et ord, jeg bruger særligt tit faktisk, fordi for mig så er det maskulint i stedet for ukønnet. Hvis jeg guddommelig føler jeg, at der mangler det feminine aspekt. Men det er det, jeg mærker. Det der, som vi ikke har et andet ord for på dansk endnu. Altså en lille disclaimer, min datter ligger og sover lige her bag mig. Så hvis der er noget, så kan det godt være, at videoen stopper lidt bræt, og så er det sådan, det er. Ja, og skud selv enkelt. Nå, sådan er det. Så det, jeg lige gør her, og som jeg mærker faktisk at tage ind i, fordi det er fundamentet, det er starten, det er vores grounding. Og grounding er rigtig mange ting. Ja, vi snakker grounding i det fysiske. Der er forskellige måder, man kan gøre det på. Gå på græsset, stå, pendulere, mærke sine fødder, mærke roen, mærke tyngden, bevæge. Og det, der er super vigtigt for, når det er, at vi også skal sådan kanalisere, og i hvert fald min oplevelse er, at hvis vi ikke er godt grounded i vores krop, i vores fødder til jorden, så kan vi have let ved sådan at flyve afsted. Og det kan være meget fedt nogle gange, når man er på sine egne rejser, sine egne ture, sine egne sådan, men hvis du ikke er grounded, har dit fodfæste, har dit sådan, dit manifestativ, dit manifestativ. Så du kan sådan sidde fast på jorden, manifesteret i jorden, tror jeg det, du kommer til. Så kan det være svært at få det ned, sådan, og at få det til at blive til noget. Så kan du have en masse tanker, du kan se en masse ting gøre, men hvis du ikke har din grounding med dig, din stabilitet, din earth part, så kan du ikke rigtig få det ud. Og det er så her, jeg selv står nu også. Fuldstændig grounded på en anden måde af at blive mor. Der er noget tid, vi kan også snakke i de maskuline rammer her, som jeg på en eller anden måde faktisk hører med til den der grounding, fordi at vi snakker vores bækken, især som kvinder, er det, der holder os. Og vi gerne vil have sådan væskerne, der flyder inde i hofterne, men du har stadig et bækken, der holder. Og det er også det, man siger i forhold til den hellige gral, at det er at det er der er det her vessel, den her kop, det chalik, som er sådan en ligner et stort vinglas-agtigt, det man ser i kirken,
det holder jo ligesom på den her hellige væske, på det feminine, det guddommelige. Øhm, så hvis du ikke har din grounding og dit fysiske, så kan det være virkelig svært at skabe og kreere. For mig har det været i at være sådan for meget af det feminine, at masser af ceremonier, masser af rejser, se en masse, men ikke rigtig sådan komme afsted og komme ud, og måske heller ikke altid tage seriøs handling på tingene, og måske heller ikke altid lidt sådan, det kan også lige vente til i morgen, eller det kan lige gøre senere, og være sådan lidt for flydende. Ja, og det er nok den sådan læring, jeg står i nu, at have et før et stress sammenbrud, kollaps, mega sådan kalender, hvor der var sådan 3 blokke på en dag, så gør man det her, det her, og det er de her ting, og være super struktureret, og have mega styr på tingene til at blive syg med stress, og så bare være sådan, fuck det hele, fuck min krop. Ja, det skal bare slippe struktur, slippe alt det der, som jeg i dag kalder for de maskuline rammer. Strukturen, kroppen, altså sådan, det kan jeg også tydeligt se på min krop i dag, at den er bare blevet og der er altså inde at arbejde med, når man hvordan kan sådan den her sådan spændstighed, vi har i kroppen, som også er det, der giver os et drive, som også er det, der ligesom sådan følger med, så når kroppen føler sig holdt, når vi har en vis sådan spændstig tonus i vores krop, jamen så er det der, vi føler os sådan energiske, og der er ikke alle mulige smerter, fordi at kroppen ligesom, det der holder, det der skal holder. Ja, så enten kan man gå for meget ud i det, sådan, eller også så kan man blive too tight, fordi man bliver alt for maskulin, alt for sådan struktureret, og så spænder det hele op også, efter min overbevisning og holdning og mening. Ja. Og træk vejret. Og hvis du sidder ned, inviterer dig til at stille dig op, rejse dig op, og lige sådan få dine fødder i sådan hoftebredde, så du har din hofter, dine knæ og dine ankler og fødder i en lille linje, og så kan du lige sådan bounce en lille smule. Og du kan mærke efter, om det her bounce, det kommer fra dine knæ, om det kommer fra dine fødder, der løfter sig, måske at du bouncer på tæerne, om det kommer fra dine ankler. Det kan være, at du har lyst til at have en lidt bredere ståstilling. Det kan være, at du har lyst til at løfte dine fødder og lave små træn i jorden. Bevægelsen. Måske lade det bølge lidt mere. Slip i skuldre. Slip i hofter. Slip i kæber. Nakke, hoved. Igen, hvis du har brug for endnu bredere ståstilling, så gør du det. Ryste hænderne, ryste armene. Giv det levende sådan en forbrænding. Den måde, der findes her for dig. Tag nogle dybe vejrtrækninger. Og så kom tilbage til dig selv. Jeg tager dig til at mærke den her sådan indre søjle. Som går fra, når jeg kun sådan mærker den korte version af det, fra toppen af hovedet til sådan i bækken. Vi har
en forlængelse af vores rygsøjle. Mærker den længere, forlænger den sig ned i jorden, op i himlen. Trækker energi ind. Og du må selv om nu, om du mærker den i sådan en lille bitte, tynd, fin udgave, eller om du ekspanderer den til at fylde sådan hele dit væsen, så du står i sådan en kæmpe stor pillarsøjle. Og mærk, hvordan din energi, den skifter og arter sig med den her søjle inde i dig. Og vi kreerer lige en boble rundt omkring vores felt. Og jeg og alle, der ser den her på replay, er for du beskyttet af det højeste lys og det højeste gode. Og himlen og jorden og hinanden i det smukkeste gyldne. Og farverne dansende lys. Til støtte og styrke og gavn for grounding, integritet og styrke. Og sammensmeltning af spirit, mind and matter. Forankring ind til denne jord. Dybere ned i kroppen. Må vi være fuldt beskyttet i vores hellige arbejde. Så hvis du ikke allerede mærker det, så vil jeg invitere dig til at se enten det her gyldne, smukke lys danse omkring dig, inde i dig med den her søjle. Og det kan også være, at det er et sådan hvidligt sølv lys, der også er der, eller som er der i stedet for. Men ja, på en fornemmelse af den her svale-energi. Også på din ryg, også på din bagside. Og hvis du har mod på det, så tillad energien rense dig. Og bare slip det ned i jorden. Slip det, slip det, slip det, slip det, slip det. Hvis du har brug for at ryste lidt, så gør det. Hjælp til at slippe det. Hvis det er noget, du føler dig så endnu mere fast, kan du tappe dig her på det højre hjerte, brystbenet, toppen af brystbenet. Nu er jeg mig, når jeg slipper alt det, jeg ikke har brug for mere. Nu er jeg mig, når jeg slipper. Nu er jeg mig, når jeg slipper. Alt det, der ikke tjener mig mere.
så bare ryste af dig, som var du sådan en bellydancer med de her klinge, frynse. Og hun var sådan lidt klinge ryste ned af jorden. Jorden åbner sig for at tage imod. Så hun kan omdanne det til muld og til næring og til gødning, til nye frø kan spire. Og hvis du mærker engle, der kommer ind for at hjælpe med at transformere, så tillad højeste gode, højeste lys. Du tap dig her på brystet igen og sige, nu er jeg mig, når jeg tager imod healing. Nu er jeg mig, når jeg modtager kærlighed. Nu er jeg mig, når jeg modtager kærlighed. Nu er jeg mig, når jeg modtager kærlighed. Nu tillad at dør så din bagside, der også bliver påvirket af det her. For mange år siden, så var der sådan en modedille med de her kjoler, hvor der var perletter og alt muligt lækkert mønster foran, og så var det bare sådan sorte bagpå. Og så var det bare grå bagpå. Så var man glemt bagsiden. Vi er jo fulde mennesker, hele forsiden, hele bagsiden, det hele er et stort, det hænger sammen. Altså. Tillad den her sammenspilning med forsiden og bagsiden. Det kan være, der gør ting blive af ryggen, eller noget med den der numse, eller whatever. Skulderbladene, nakken, alt det der, vi har bagpå her. Den der store rygsæk, vi også kan komme til at tage med os. Og tillad healing, tillad sammensmeltning, tillad hjertefrekvens. Nu er jeg mig, og jeg bliver badet i kærlighed. Og det kan være, at du har lyst til at sætte dig ned, stå stille eller ligge dig ned og bare modtage. Nu er jeg mig, når jeg bliver badet i kærlighed. Og træk vejret. Og jeg vil afslutte den her seance, den her video med det her. Men du er velkommen. Bliv liggende, bliv siddende, tab ind i, nu er jeg mig. Jeg bliver badet i kærlighed. Nu er jeg mig, når jeg bliver badet i kærlighed. Og slip. Og kroppen slap af, afspænde. Måske du har lyst til at sætte noget lækker musik på. Om ikke andet vil jeg invitere dig til at vi bliver liggende i 2 minutters tid, hvis du har mulighed for det.
Og så prøv at se, om du kan gå med den her energi, der er. Så lukker jeg det ned. På den anden side, når jeg har slukket, og du er med på replay, så tap ind i energien fra et andet nu. Tusind tak for nu. Krydset med velsignelser.